What up, my niggas? Dette er det økonomiske kredsløb. Det hele starter i husholdningerne. Disse får penge fra staten, henholdsvis igennem overførselsindkomster og løn, hvis der husholdninger arbejder i staten. De kan også få løn fra virksomhederne, hvis det er, at husholdningen arbejder i virksomhederne eller i den private sektor. Disse penge bliver der så betalt skat af. Det vil altså sige, at nogle af pengene ender i staten igen, og de resterende penge bliver så brugt til at købe produkter i den private sektor, eller den kan bruges på turisme i udlandet. Det vil altså sige rejser og handel i udlandet. Derudover, hvis der er flere penge tilbage, kan husholdningerne så investere via pengeinstitutterne i andre virksomheder, i aktier eller andre værdipapirer. Og det sker også nogle gange, at husholdninger har taget lån for at kunne købe huse eller biler eller andre store ting, og derfor skal de betale penge tilbage til pengeinstitutterne, som de har lånt pengene i første omgang. Dem skal de tage tilbage i renter. Og hvis vi ser det fra virksomhedernes synspunkt, perspektiv, de får penge fra husholdningerne og fra staten, og det gør de, fordi at de her to køber virksomhedernes produkter. De får også penge fra udlandet via eksport og import. De penge, som virksomhederne tjener, skal de også betale skat af, og det vil sige, at nogle af pengene ender i staten igen, og de resterende penge kan de så investere i andre virksomheder via pengeinstituttet, eller de kan betale af på eventuelle lån, som de har lavet, eller de har foretaget, da det er, at virksomheden skulle laves. Hovsa, det var lidt sjovt. Og alt det her, det skal altså vise, at de forskellige sektorer, de hænger altså sammen, og hvis en af sektorerne opfører sig på en speciel måde, så har det en indflydelse på alle sektorerne. Ha' en glædelig jul.